tænker lige vil vise denne her Jakobsstige, som har drevet denne her sindssyge transformator på 12.000 volt. 400 watt, så de, nu har jeg lige reguleret, at de bliver stegende varme, de der pinde. Jeg vil lige være at brænde mig. Men nu kan jeg lige sætte strøm til her, så kan I se. Nu vil jeg altså ikke komme for tæt på. Og de bliver brændende varme, de der tråde. Så ja, meget, meget frygtindgydende ting. Du er derfra.